Hej Trine. Hej Martin. Tak for i går. Selv tak. Ja, nu sidder vi her igen på tømmermænd. Jeg har tømmermænd, du har også moral, du har sociale tømmermænd. Ja, det har jeg sgu. Ja. Og træt. Ja. Det er jo blevet åbenbart en ting. Det er sådan, det skal være. Velkommen til venskab med mig. Du bliver træt i længden, Martin. Ja, jeg vil ikke håbe, det bliver værre. Nej. Hvordan har Trine det? Hvordan har Trine det? Altså jeg er glad efter i går. Vi har lagt meget energi i at holde Majs fødselsdag. Jeg glæder mig rigtig meget til det. Det var super fedt. Det var super fedt. Og hun er glad, ved jeg. Mm. Men så udover det, så er der sket sådan mange følelsesladende ting. Så det sidder der lidt ude på tøjet. Men det gør jeg jo. Mine følelser sidder ude på tøjet. Jeg er sådan rigtig feeling girl. Ja, de følepige. Følepige, ja. Så, men jeg har det godt. Altså, jeg er glad. Jeg er glad for, at I kommer alle sammen. Det var også det fandme. Jeg var fandme glæde til det her. Første af mig. Ja. Det var fandme godt. Fandme fedt, vi nåede ned til der Bogfingervej. Ja. Det synes jeg, det var. Ja. Det var helt klart. Der fik du lige lært noget nyt. Ja, så der var fandme med kultur til Thyboen. Hold da kæft. Fest i Frydenlund. Ja, det er lidt, når en traktortræk i vest. Ja, tak. Det er faktisk kontrast modsat, ikke? Fuldstændig. Ja. Vi skal finde et emne til i dag. Vi bytter lidt. Jeg vil egentlig godt prøve at vende lidt det der med at... Nu nævnte du selv det der med, at du har følelsen uden på tøjet. Men at gå ind og så blive følelse... Jeg vil ikke sige, at man kan blive følelseskold. Eller ligeglad. Men egentlig bare lukke ned. Det her synes jeg, det har jeg egentlig haft en lang periode med. Og det er jo nok også lidt i forbindelse med det sidste der, hvor jeg lukker mig lidt ind i mig selv, og så bare arbejder i stedet for. Og så heldigvis komme til, når jeg ender i møder og noget, og få snakket. Hvad fanden det er, der går og driller? Hvad er det, der går og driller? Jamen, det ved jeg ikke helt. Det har vi ikke fundet ud af endnu. Men bare at få snakket om de ting, der sker. Og man gør og hører lidt på de andre også, hvad de fortæller, og måske kan associere lidt eller relatere nogle af de følelser, nogle af de ting, de gør. Men jeg kan bare mærke, at jeg har fået det er en gammel adfærd også. Jeg har haft det før i en periode, hvor man måske egentlig har gået og haft det alt for svært for længe. I stedet for at gå og være ked af det, så er helt instinktivt beskytte sig selv ved bare at lukke ned. Fuldstændig. Jeg kan ikke sidste lang stykke tid, selvom der har været problemer i firmaet, eller med relationer, eller hvad fanden det er. Jeg bliver ikke ked af det. Nej. Det gør jeg ikke. Det er egentlig bare nå. Og hvis der sker noget godt, eller noget, man skulle glæde sig til. Jeg glæder mig til Majs fødselsdag, men ikke som jeg har gjort i gamle dage. Nej. På en eller anden måde, så tillader jeg mig ikke mig selv at føle. Jeg vil bare lære dem, det er ikke, lad være med det, fordi det kommer bare til at gå det sidste. Uanset om det er så godt eller skidt. Det er egentlig bare kommet ind i sådan en stadie der, hvor det er egentlig bare jævn. Ja. Udsvingene er sgu ikke så store. Det er både godt og skidt, og selvfølgelig man vil gerne undgå den nedadgående kurve. Men den er du også nødt til at kan have for at have den virkelig op peak, og kæft, det er fedt og lækker, og alting er bare godt. Det eneste sted, jeg egentlig har tænkt ved, at jeg har virkelig kunne give slip på, det er, når vi er oppe i campingvognen med unger. Der er ikke noget hjem, og der er ikke noget, der skal passes. Det er kun campingvogn og barn. Ja. Du slipper hele pisse, og så bare være der. Der kan jeg fandme være glad at nyde det. Og være til stede. Jeg har været til stede sammen med børnene. Jeg er ikke helt på samme måde derhjemme, når vi er nogen steder hen. Hvis man der hverdagen, der er sgu lidt for tæt på en eller anden måde. Men det er ikke fordi, jeg har det sgu ikke. Jeg har det ikke dårligt. Der er ikke store problemer som sådan, synes jeg ikke. Der er der hverdagsting og livet på livets betingelser. Det er jo op og ned uden for at se, hvad fanden man er om. Ja, direktør eller for et parcelhusområde, eller fanden man er. Men jeg tror, det er jeg ved ikke, om jeg vil sige, det er et farligt sted at være. Men det er ikke et godt sted at være. At være ligeglad. Altså i forhold til din situation, og hvad du går igennem med, og når du går ind af og af alt det her, så kan det jo godt være et farligt sted at være for dig, tænker jeg. Det kan det i hvert fald gå hen og blive, ja. De siger det også til mig, de der oldtimers, som de hedder. En af dem, der har været der i mange år, 20 plus. De ved jo fandme, hvad de snakker om. Ja. Det gør de altså. Så det er helt sikkert noget, vi skal have... Men det har været før, det er en periode, om det er så bare helt naturligt, det sker, at man tillader sig selv det igen, eller hvad det er, eller det, man gør et eller andet. Det ved jeg sgu ikke. I hvert fald være opmærksom på. Altså, du tænker ikke, at det kan være lige en følelse af, at du egentlig har ro? Eller du tænker, at du keder dig? Nej, der var en, der sagde til mig, jeg tror det er
en uges tid siden, at hvis man, der når man ikke mærker noget, så er det faktisk der måske sindet, det kan reparere sig selv. Ja. Så er der ikke plads til at de store udsving, der opbygger vi igen. De der ar, der nu måtte være på sjælen, af den ene eller den anden grund. Forventer drejet, sådan ting. Ja. Ja. Man har ikke tid til at gå og spekulere over følelserne af, når man går og tager sig af det, der er i forvejen. Det kan sgu også godt være det rigtige, og så på et eller andet tidspunkt, så er man jo måske færdig med det. Det bliver man aldrig helt, men så langt, at man kan tillade sig selv at føle et eller andet igen. Det er sgu ikke... Skal du tillade dig selv at føle noget? Ubevidst, så skal man jo nok. Når ubevidst man vælger at lukke ned for det. Nu er du lidt bevidst om det, i og med at du har lyst til at tale med mig om det også, det er faktisk noget, der fylder. Men jeg tror ikke, kan man bevidst sige til sig selv, at nu vil jeg fandme have lov at have det godt, eller nu vil jeg fandme være glad? Det kan man sige. Det tror jeg godt, man kan. Altså, jeg har svært ved det, men jeg tror godt, man kan. Jo, men det kan man da også i, hvis man ikke rigtig gider at sige, jo, fandme, nu gør vi fandme, nu bliver det fedt, nu gør vi fandme det her. Men man kan det hele tiden. I en bestemt situation kan man godt. Det skal ikke, man kan hele tiden. Nej, men jeg tænker, i forhold til, at vi mennesker måske er let ved at være, altså, påvirke os selv ved grund af at være negativ, sådan hele tiden, det her, det gider jeg ikke, jeg magter ikke i dag. Altså, flere gange man siger, jeg magter ikke, så magter man heller ikke. Nej, så er det jo det, så du fortalt hjernen, det er sådan, så kører det ned, men det er ikke, generelt tror jeg, at menneskelig hjerne, den er fandme negativ bygge. Du finder det negative hele tiden. Ja. Far og dårlige ting. Kvæg af, hvis man har erfaringer, der siger, at det er sådan her, det er. Ja. Men så skal vi jo bare være bedre til at være sådan helt, det her bliver mega godt, det her. Det bliver virkelig godt, det her. Jeg er klar på det her. Altså, jamen det er jo pumpe sig selv op på en eller anden måde, ikke? Læst et eller andet på Facebook, der står imellem det der med, at man tør ikke tillade sig selv at elske igen, fordi det gjorde så pisse ondt sidste gang, men man craver bare at elske igen på den der fuldstændig sindssyge måde. Du tør bare ikke, fordi du er bange for, at det bare kan pisse ondt og fucker det hele op en gang til. Ja, så bliver man selvdestruktiv. Ja. Fordi det man egentlig i bund og grund prøver at se alle de fejl, der var i den tidligere relation. Det gør jeg da selv. Ja, man ser jo alle spøgelserne og skeletterne i skabene, hvis den gør det, og det var det, den der gjorde for et eller andet før. Ja, man kan ikke rigtig tro på, at det er godt. Nej, det kan være svært at give sig selv hen til at tro på, at det her det blev fandme godt. Det er noget andet nu. Ja, og stole på sig selv nok til at... Men det er så det, man taler, altså for at sige alt det andet, vi har med os, der så påvirker, at vi er negativt tænkende. Så, men det er jo bare lort. Ja. Så det altså lort, så er der ikke noget at fejre, eller der er ikke noget, der er godt. Nej. Og så tør man heller ikke være glad. Nej, det er det med at turde være glad. Ja. Give sig selv lov til det. Altså en relation til dating, ikke? Tænker jo. Også, ja. Og andre mennesker. Ja, det er jo i dating eller parforhold, det er svært. Det er jo ikke så meget i venner eller familie. Der er jo ikke den store far på den måde. Altså, det er jo selvfølgelig, at der er træls at miste en venskab på den måde, men det gør jo sjældent så ondt, som jeg kun sådan ligesom natting. Det er noget andet. Ja, det er sgu noget helt andet. Det er noget helt specielt. Altså, jeg har sindssygt svært ved at give slip på de ting, jeg har med fra mit sidste forhold. Ja. Og selvom jeg har et stort ønske om at møde et menneske og træde ind i få en partner, så ved jeg, at jeg spotter alle de der ting, og jeg tør ikke tænke, at det her det kunne være nice, eller det her kunne være godt. Nej. Jeg sidder kun og tænker, jamen det bliver også skidt. Du sidder kun og prøver at lede efter alle de røde flag? Jamen ikke engang røde flag, det er bare sådan en... Igen, det er derfor, jeg er ikke monotom, jeg er meget op og ned på den der måde alligevel, men jeg vil hellere gå igennem det hele, og med min tanke om, at det ender nok dårligt alligevel, men jeg vil også gerne have følelsen. Så jeg vil gerne prøve det, for jeg tror på, at jeg er nødt til at gøre et eller andet for... Jeg er nødt til at møde et menneske, eller date et menneske, eller give mig hen til nogen, for nå hen til det sted, jeg gerne vil hen. Ja, jeg sidder jo og tænker, at det ender nok skidt, fordi det gjorde de andre gange, eller nu gider jeg nok ikke alligevel, eller nu kommer der sådan en anden, vi kan ikke love dig noget, agtigt et eller andet, sådan en situation, hvor sådan, nej, men jeg føler den ikke rigtig, ikke? Men jeg vil gerne stadig prøve at gøre det. Jeg er pisse bange, Martin. Men jeg vil virkelig gerne. Og så er jeg nødt til at give slip på de her ting, for at nå derhen. Ja, jamen jeg er nødt til at betale prisen, for at kan få... For at blive glad. Ja, for at kan få præmien, så er jeg nødt til at betale prisen. Men det ved jeg ikke, hvorfor en eller anden grund, at det kan jeg bare ikke bilde mig selv ind på en eller anden måde. Jeg er fandme svært med at give mig hen til et eller andet. Eller tillade at give mig hen til et eller andet. Ja. Virkelig svært. Ja. Det er også virkelig svært.
bare blive i mig selv. Passe mig selv egentlig. Det er fandme svært. Men nu er vi også altså sociale mennesker, sociale væsener, hvad fanden hedder sådan noget. Altså, vi er jo heller ikke skabt til at være alene. Nej, det er der sgu ikke nogen der. Jo, selvfølgelig er der nogen særlige. Ja. Som det kattedamen. Men ellers så... Kattedamen, ja. Men så nej, vi er da sociale dyr. Vi er da flokdyr. Vi er sådan lidt bedrøvet i dag, vi to, kan du mærke det? Ja. Det er sådan lidt en trist en, den her. Jamen det er den lidt, fordi det er træls. Men det er også det, der... Så er det jo vigtigt at snakke om. Ja. Der er ikke så meget... Det er ikke tant og fjæs. Nej, det kan heller ikke være hele tiden. Det kan ikke være hele tiden. Det skal samtidig være træls. Hvis det ikke regner en gang imellem, så sætter du ikke pris på solen. For solen skinner altid på den anden side. Ja, den fik vi i går. Ja. Men hvad kunne du, altså med det du sidder og siger, hvad kunne du så have brug for mig som din ven? Altså hvordan kan jeg støtte dig i at... Jamen det... Hvad bare egentlig gør det du gør, og hvad er det du gør, for det er fantastisk at se, at der er vi jo total modsætning på det der, man føler sig at du tør at give dig hen i det, og være ked af det, være glad, og følge med i det, og se ind i misund dig, at du kan det. At jeg græder så meget, som jeg gør. Ja, jamen også, at du så ovenud helt op og kører over, fuck, og det er fedt, og alt. Ja. Det er fantastisk. Sådan her fandt man af følelse, jeg har ikke haft længe. Nej. Det er sagt længe siden, jeg var ked af det. Ja. Det fandt mig også længe siden, jeg var sådan helt ovenud lykkelig op at køre. Det er det fandme. Så min energi kan godt smitte. Jamen det er det, den der, ja. Du er nødt til at være omkring det, du gerne vil et eller andet sted. Jeg udnytter det. Det er okay. Ja. Det er så mange mennesker, der gør. Altså. En forhold til. Ej. Ja, det er et helt andet afsnit. Og på en helt anden platform, tænker jeg. Ja. Men du siger, at det jeg kan gøre, det er bare at være mig. Men det er også, og det er måske sådan lidt banalt sagt. Men jeg tænker mere konkret. Altså det hjælper måske bare at snakke om det, eller hvad? Eller når du er sådan monoton, men det er fordi du tænker, at du lukker dig ind i dig selv. Fordi når jeg har prøvet for meget, altså nu i dag lige om lidt, så skal jeg ikke snakke med nogle mennesker resten af dagen. Nej. For at kunne gå ind i en ny uge, hvor jeg har overskud igen. Men altså, ikke fordi jeg er monoton, men fordi at jeg lige skal lade op. Nej, det har jeg egentlig ikke gå ind i mig selv, eller blive indelukket eller noget. Det vil jeg gerne være sammen med mennesker og snakke og fortælle. Altså jeg er sgu aldrig, hvis folk de spørger, jeg fortæller gladeligt, hvad det er. Jeg holder sgu ikke på noget. Prøv så vidt muligt at fortælle. Samtidig så er der noget krøllet noget, der kommer ud af hovedet af mig, det er ikke alle, der forstår, hvad jeg siger. Ja, det er snart, hvis dig og mig var. Jeg fatter ikke halvdelen af, hvad du sidder og siger til mig nogle gange. Men det er sådan der. Så må man prøve at forstå det, eller hvad? Men bare for det sagt, det hjælper også helt vildt. Bare for at snakke om det. Ja, når man hører sig selv sige det højt nogle gange, ikke? Ja, det er noget andet, end at høre det ind i hovedet. Bare få det ud af munden og få det sagt, og så høre. Det gør altså bare et eller andet. Det husker vi lige, det er pisse godt, det her. Lige snart jeg rejser mig for sengen. Ja, så er det glemt. Fuck. Ja. For at komme over i det der med traumerne. På en eller anden måde. Ja. Og også gå hen og blive ligeglad. Med noget der, hvis vi skal have farens rolle i det. Nu har man stået i det et par gange, ikke fordi der er noget, der skal forsvares. Men I bare prøve at fortælle den side af sagen. Det ved jeg ikke. Det er også klichéer, det er der så mange, der har prøvet at snakke om. Det sker jo bare ikke en skid. Nej, der sker ikke en skid. Nej, det er sindssygt. Nej. Det sker intet. Men okay, broen kan også være, at nu siger du, at du nyder rigtig meget at være i campingvogn med ungerne, og så er du ligesom væk fra hverdagen. Og man kan sige, i og med, at du er blevet alene nu, så er du jo også skal ind i en ny hverdag at lære, og det at være dig, og være far, og have dine børn selv, og have strukturen selv, ikke? Ja. Hvordan har det været? For du siger, du nyder rigtig meget af campingvognen, så ligesom væk fra det. I mere sted, så er det jo... Jamen det er jo det... Så skulle tage sig af alt det der forældre, ikke? Det er at tage det sure med det søde. Selv skulle være der for børn. Det passer mig rigtig godt. Så får man det hele med. På en eller anden måde. Ja. Det passer mig sgu så fint. Jeg elsker at være alene med unger. Ja. Det gør jeg sgu. Men vi havde det jo lidt før også, dengang jeg havde båd, men det brændte lidt lort. Så snart man kom ud på vandet, så er det ligesom, når man går fra land til vand, så er lige problemer ind på land. De kan ikke krydse den der grænse, de bliver bare derinde. Så ud på fjorden og ligge der, om det så bare en time, eller det er 2 dage. Altså. Der er
bare et eller andet over, kommer ud og lade op. Ja. Og det har jeg nok fundet lidt det samme i campingvognen. Der er problemet, de kommer sgu heller ikke med ind under bommen der, når man kører ind. Så er det jo et heldigt sted, et eller andet sted. Ja. Og så bare kommer op og se, hvor frit det er. Altså, det er fantastisk. Ungerne, de andre bare, de bliver også nogle helt andre børn. Ja. De kan bare rende, de ved, hvor butikken er henne, de ved, hvor far er henne, og legepladsen. Jeg har ikke engang nået at slukke bilen, så er de jo rent. Altså, de er videre. Så kan du så sidde der, mutter sig lidt i campingvognen. Så er det så fint, så kan man sidde der. Kommer de tilbage, når de skal have en 20 mere til et eller andet lort. Eller de er sultne, eller så eller skide. ja, et eller andet. Bare, jeg skal lave ærder. Ja. Så er jeg nødt til at rejse mig. Ja. Ja. Men det tror jeg et eller andet sted, så har alle folk nok brug for et eller andet safe space, eller heldigt sted, et eller andet, man kan lade op. Nej. Jo. Om det er gå en tur i skoven, eller et bestemt sted nede ved fjorden, så kigge, eller et eller andet. Ja. I hvert fald et eller andet sted. Jo, et eller andet sted, hvis man spørger. Så hvor går du hen, når det er træls, eller du alene? For mig er det nødvendigt. Ja. Altså, det betragtning af, jeg ved godt, jeg prøver at argumentere for, at jeg ikke er vestjyde mere, lige om lidt. Nu har jeg været flest år i Aarhus. Så for mig er det stadigvæk det mest beroligende sted i verden. Køre ned til vandet, og bare sidde der og lytte til det. Og det er sådan, giver noget luft på en eller anden måde. Ja. Helt klichéagtigt, bare mærke bølgen. Ja, også det. Men også bare lytte til det. Altså, ja, der er jo noget terapi, bare høre lyden fra vandet, bølgerne, der skulper, det er helt fantastisk. Det er mit, hvad hedder sådan noget, safe space på en eller anden måde, ja. Ja. Fedt. Men det er det vel også, hvis det er båden for dig, eller campingvognen. Ja, altså båden, det var helt sikkert bare at høre bølgerne, der skulle og slå ind på skov, det var fandme fantastisk. Det var ikke en lyd, når det er en træls måge en gang imellem, det var også det, altså intet. Træls måge. Ja, Kaja Bøje. Bare egentlig bare at komme ud og mærke naturen, der er bare noget helende eller helbredende i naturen, bare høre det, det kommer jo fandme derfra. Altså. Vi er ikke bygget til beton og asfalt. Nej. Det skal ikke. Vi er bare sat derind. Ja. Som hamster og mink. Hamster og mink? Det giver også en buer, ligesom rundt der. Det er også små buer. Ja. Men er det noget i det her med at være monoton, du har lyst til, eller vi talte om det tidligere også, du tager det op nu, fordi det fylder. Er det, fordi du er bange for det? Jamen et eller andet sted, jeg kan da godt mærke, at du kommer ud af det der, hvor så kan det helt, få den der, så kan man godt gå hen og blive helt ligeglad. Og så bare have lyst til, altså, for at bruge et stjæligt udtryk, fuck shit op. Altså, så bare, nu smider vi kraftedeme med hele lortet, nu gider jeg fandme ikke mere. Nu skal I fandme med at se, hvad jeg med at gøre. Ja. Skal jeg sætte ild til hele pisse. Så bare smide hele lortet på gulvet, altså. Den følelse skal man godt få. Bare drikke hjernen ud en weekend, og så bare gå amok og... Være eksplosiv. Ja. Men det rammer jo stadig bagefter. Jamen, det problemerne er jo stadigvæk, når man kommer tilbage, altså. Det hjælper aldrig en skid at stikke af for noget som helst. Nej. Så er det bedre at blive i det, så det gør det. Men der er jo så krølle, jeg skal finde ud af, hvorfor fanden... Hvad er det, der gør, at man kommer i den der... Det stadie der. Det er fandme en mærkelig følelse at gå og føle sig tom på en eller anden måde. Ja. Jeg er ikke ligeglad, synes jeg ikke. Det er mest oplever der heller ikke at være ligeglad. Nej. Men det er også inde i dig, det her handler om lige nu. Det er jo ikke dig udad til. Nej. Nej, det er jo inde i. Men ikke rigtig blive ked af noget. Eller ikke blive glad om noget. Det er fandme en mærkelig følelse at gå med. Altså jeg vil også sige, det er ret drænende at være så føle, som jeg er. Ikke? Og så ved jeg også, at kan det også blive lavet meget sjov med det. Nå, Trine har ikke grædt i dag, vel? Altså det var da altid noget. Du har ikke siddet på lukker med team. Og optaget den så, nej. Altså jeg græd ikke i går. Nej, der var ikke noget. Så jeg er nået til et eller andet punkt af, at jeg er sådan, også ikke monoton, men formået at komme til den stabil hen i min mentalitet nok til, at jeg omfavner mine følelser noget mere. Altså jeg er glad for, at du siger, at du egentlig et eller andet sted, jeg ved ikke, hvad de formuleringer var, men måske er du misundet lidt, hvordan jeg føler, hvad jeg føler. Ja. Men det er også skræmmende for nogle mennesker at være i, ja, det er det. Når man føler så meget, som jeg gør. Ja. Det er også skræmmende for mig. Mange, der ikke tillader sig selv at dyse det ned. Ja.
Ja, det er det, jeg vil prøve at tale ind i, og så sige, fordi jeg har jo også arbejdet med mig selv rigtig meget på. Det kan godt være, at jeg føler i den følelse, og det kan godt være, at jeg har lyst til at gøre et eller andet destruktivt lige nu. Men det kommer der ikke noget godt ud af, og det er jeg bevidst om. Så lige nu handler det om, at jeg lige skal lande i mine egne følelser. Jeg skal ikke respondere på det her, eller kaos, der foregår lige nu. Jeg er nødt til lige at sidde i det, og vende det ind i mit hoved. For mig er det mere den her ensomhedsfølelse, at selvom jeg er omgivet af mennesker, så kan jeg føle mig rigtig, rigtig ensom. Ja, det kan jeg huske fra min aktive tid, og det er også det, jeg hører rundt omkring i fællesskabet. Det er simpelthen den værste følelse, der næsten findes i verden. Det er at føle dig så ensom, men du er omgivet af en masse mennesker. Man er så ensom. Det er frygteligt. Det er simpelthen forfærdeligt, og jeg kan huske det. Jeg var også omgivet af masser af mennesker hver dag, børn og koner og familie og medarbejdere. Hvor mange koner har du? Ej, der er noget bogstav foran. Ja. Men så stadigvæk bare føle sig som palle alene i verden. Ja. Det er jo fandme, det er jo frygteligt. Men der tænker jeg, ansvaret ligger på mig selv. For før i tiden kunne jeg godt bebrejde den sådan lidt, når det er fordi, der er ikke nogen, der forstår mig. Eller det er fordi, at mine veninder er ikke sådan og sådan. Eller det er fordi, min kæreste ikke forstår noget. Eller han kender mig heller ikke, eller et eller andet. Hvor det så med tiden er gået fundet ud af, det er jo mine følelser. Det er jo en ting, der sker inde i mig. Det er noget, jeg selv skal tage ansvar for. Ja, det er det. Der er ikke noget andet, de kan gøre noget ved. Nej. Jo, man kan så drøfte det, og så sige, jeg føler den her følelse helt vildt meget. Ja. Jeg kunne godt have brug for det her, eller et eller andet. For dig, hvad ved jeg, altså et kram, eller mere opmærksomhed, eller vi skal lave et eller andet sammen, eller hvad ved jeg. Ja. Men det er jo mig selv, der skal have en samtale. Det er mig, der skal have en samtale med mig selv, om hvorfor føler jeg mig ensom, hvis jeg er midt i et rum med så mange mennesker. Ja. Lige nu. Hvad er det så, der er... Altså, jeg kan godt føle mig ensom, når jeg er sammen med par. Nu er der jo lidt nogle par. Ja. Og det kan godt være sådan en misundelsesfølelse et eller andet sted. Sådan, det der gad jeg virkelig godt. Eller hvorfor er det ikke mig mere? Ja. Den der... Og så starter tankemyldret. Ja. Ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Hvordan fanden man kommer ud af det, tror jeg, det kan jeg sgu ikke sætte for jeg har ikke haft det siden jeg kom hjem. Der har jeg sgu ikke følt mig ensom på nogen måde. Siden du kom hjem for hvad? Børn, ja. Nå. Jeg er faktisk 11 måneders dag i dag. Ja, nu har jeg så. Du er mega sej. Fucking sej, Martin. High five! High five! Ja. Der har jeg sgu ikke følt mig ensom på nogen som helst måde. Jeg elsker at være sammen med mennesker, så jeg sidste gang også, men jeg elsker også at være alene. Der har jeg sgu ikke følt mig ensom. Så hvordan fanden man kommer ud af den, det ved jeg ikke. Det kom jo nok bare i de der 5-6 ugers terapi der. Men du kommer ud af det, fordi du har siddet i det. Det er fordi, du har rent faktisk arbejdet på det. Ja. Men vi har selvfølgelig været arbejde på, men jeg kan ikke sætte en finger på, hvad det var, vi arbejdede med, og hvad vi lige nøjagtigt gjorde. Nej. Men egentlig bare, være opmærksom på problemer, gøre noget ved det, snak. Ja. Sådan er egentlig mange problemer, de løser sig i sig selv, hvis man bare er opmærksom på dem, og så får snakke om det. Så løser det sig sgu. Jeg tror faktisk, der er mange mennesker, der sidder med den der ensomhedsfølelse. Det tror jeg virkelig også. Ikke kan føle sig forstået, eller kan relatere til et eller andet, altså. Føle sig alene, selvom man er sammen med mange. Det er fandme forfærdeligt. Jeg tror, der er mange, der sidder med den. Så er det igen det, så dyser man det så ned, tager man snakker om, tager man tager fat i det. Altså nej, det tør jeg jo nok egentlig ikke. Nej. Jeg tror, jeg er rigtig svært ved, nu åbner vi så op for det et eller andet sted, men jeg har faktisk rigtig svært ved at snakke om det, fordi i bund og grund så prøver jeg at sidde og forklare mig selv bagefter, men hvorfor føler du dig ensom, når du har en masse dejlige mennesker omkring dig, eller du har de her venner, men jeg tror, det er nok kvæg af det, at man har, at mit seneste forhold et eller andet sted, hvor fik opbygget noget, hvor man var i en tusomhed. Og det har jeg tænkt rigtig meget over det der. Altså, jeg kan godt lide, så jeg også sidst, jeg kan godt lide at være alene, jeg fungerer også alene, og jeg har sådan nogle børn, der skal tage hensyn til. Men jeg er bare sådan en tusomhedsperson. Ja. Altså, jeg har brug for et andet menneske i mit liv. Ja. Det kan jeg godt misunde. Ja. Og så kommer der sådan et savn, og så kommer der en følelse af ensomhed. Ja, eller bebrejdelse og nogle andre ting. Og hvorfor det er ikke mig mere, og hvorfor det... Altså... Men man er nødt til at sætte det fat i, fordi det tror også udefra, dem omkring, der kan jo ikke se det. Du er jo så social og så snaksal, og virkelig, der er ikke nogen af os, der vil tænke, kæft, hun er nok ensom ting. Så man kan ikke forvente det. Der tror jeg, der kan man ikke forvente, at nogen, der kommer og gør noget. Nej, for man selv siger noget. Nej, det er jeg også godt klar over. Ja. Men jeg har også et problem, så har jeg ikke lyst til at belaste nogen.
Ja, det er sådan næsten, man føler, at man er til belastning. Man vil hellere selv gøre noget for andre, men der er ikke nogen, der gør noget for en, for man vil ikke være til belastning eller en byrde. Ja. Den har jeg da også haft, jeg skulle da, det lukker måske med branden, for jeg beder om hjælp, altså. Det gør jeg fandme selv, men jeg står gladelig op kl. 2 om natten for at hjælpe nogle andre med et eller andet lort. Og det er så dumt, hvorfor selvfølgelig... Men det gør du jo selv, ellers for at få det tilbage. Jamen, man gør det jo selv, fordi også med... Jamen, det kan være både samvær eller kærlighed, eller hjælp med et eller andet. Fordi man ved selv, hvordan det er at sidde med den følelse. Ja. Det vil man bare ikke have det andre, der gør. Præcis. Så gør man det selv. Det gør man nemlig selv, ja. Man kan bare ikke... Så er man bare så dum, man kan ikke finde ud af at tage imod det, hvis der så egentlig kommer. Nej. Så bliver man sådan helt... Hvorfor spørger du, måske hjælpe mig? Hvad med det? Ja, eller altså, også hvis man går ind i det her med at så møde det menneske efter et dårligt forhold og alle de her følelser, så er man sådan lidt, jamen, hvorfor gør du det her mod mig? Det er jo ikke, altså det er jo ikke, har jeg fortjent det her agtigt, og man begynder at dreje det hele ind i sit hoved. Hvad er din bagtanke med det her? Ja, det er præcis. Hvad er du vil med det her? Hvad så nu? Ja. Ikke? Ja, så... ja, det er jo med fortidens traumer og alt det der, det kan sidde fast. Der er man også nødt til, nødt til bare at sige, ved du hvad, det var en anden, og det var en anden tid, og alt det der. Det er intet med noget nyt at gøre. Der er man simpelthen nødt til at få det bearbejdet og få det lukket. Det handler jo også lidt om det der med trin 8 og 9, vi snakkede om sidste gang. Få nu tingene afsluttet, for så tager du bare med dig ind i det næste. Ja, og lige du siger det, jeg tror også rigtig meget sådan på universet på den måde. Altså jeg har sådan noget, der... Jeg tror ikke og skæbnen, altså jeg tror ikke alting er en tilfældighed. Nej, det tror jeg ikke. Og jeg har jo brugt de sidste 14 dage på at få lukket nogle ting ned. Med nogle tidligere relationer, altså det følelsesmæssige inde i mig, som har fyldt rigtig meget. Ja. Og tror måske lidt, fordi jeg rent faktisk har formået at gøre det, havde luft i mig til at rumme noget nyt. Altså til at sige, okay, nu er jeg faktisk åben nok til at tage imod noget andet nyt og godt. Ja. Eller måske godt håber vi da. Men altså det at tage imod et andet menneske, eller lære et andet menneske at kende. Men jeg er stadigvæk sådan, men ja, lad os nu se. Ja, fordi... med forbehold. Forbehold, ja. Ikke? Altså, og det nu, der er følelsen faktisk ændret sig sådan lidt. Jeg er mere sådan, at hvad nu hvis jeg har for meget? Hvad nu hvis, og altså, du ved... Ja. Og jeg talte faktisk også om det med en i går aftes, der der med, at vores lille pigegruppe der, at vi har brug for at sådan sende skræmmekampagner ret hurtigt, for ligesom at, altså vi smider bare det hele bare sådan lidt for at sige, okay, det er det her bagage, der er, så, og det skulle du bare tage stilling til lige nu. Vil du det her, i stedet for måske give det lidt af gangen, i sådan et doser, ikke også, så du tilvende sig den ene ting i gangen. Så jeg har lidt brug for nogle gange sådan set, altså fordi jeg føler, at jamen, jeg har jo lært af mine relationer nogle gange, at jamen, det er jo bare, det har jo ikke været mig, eller jeg er ikke blevet behandlet særlig godt. Så jeg tænker, så er det jo fordi, der er noget, der er svært at bære på, og det er måske ikke det værd. Så du skal ligesom have det her fremlagt nu, inden du begynder at vide mere om mig, så jeg ved, du kan bære det, for jeg kan ikke, mit største problem er, at jeg kan bryde mig om, når folk lige går fra mig. Nej, eller forlader mig, nej. Så det, men jeg tror stadig på, fordi jeg har brugt rigtig lang tid, virkelig lang tid, også med mit seneste relation, mit seneste forhold, og bearbejde og vende det. Ja. Der vil altid sidde noget inde i mig af det. Det vil altid gøre. Det specielt fordi det fyldes så meget, ikke? Men jeg tror jeg er stadigvæk sådan, og det er derfor, jeg med følelserne. Lyserøde glimmer, og egentlig, hvad fanden de kalder mig pigen der, ikke? At det er meningen, det skal blive godt. Det skal nok blive godt. Trine er hendes regnbue. Ja, Trine er hendes regnbue. Jeg skal nok finde en mand, der gør lige ting, som... Selvfølgelig skal alle ting, og som jeg kan være alle de ting, jeg er god til at være, og som sådan også fortjener mig, eller om jeg gerne vil gøre sig fortjent til det, ikke? Altså, forvent den om ind i mig, og sige, det er faktisk mig, der har noget at byde på. Ikke kun her tage ansvar for min bagage, for det skal du ikke, det skal jeg selv, men mere sådan ikke alt det andet gode frem og sige, det her, det er alt det her, jeg faktisk bidrager med, hvis du er i en relation til mig. Og ikke bare sige, det her, det skal du også lige bære. Det skal jeg have rykket rundt på. Ja. For at kunne, hvis jeg... Ja, men det tror jeg, der er jeg fuldstændig enig med. Man kan lige så godt bare smide bomben til at starte med, for du kan han... Synes du det? Det synes du, er det? Jamen det synes jeg faktisk nu med, jeg lader os kalde det ilddåben, og lad dem få den til at starte med. Så kan du acceptere det her, for tingene er som de er, og der er den her bagage, skeletter i skabet, og
Hvad fanden ellers er? Men vi kan godt skræmme lidt for tidligt, kan vi ikke det? Altså, jeg har da selv været sådan på en enkelt situation, hvor at... nej, okay, det er ikke kun en date, faktisk. Det er bare generelt, nogle gange kan jeg da godt opleve, at når man kommer mit ja, jeg bruger ordet væsen rigtig meget. At folk, så begynder folks ting at vælte ud. Bare jeg sidder og kigger på dem. Altså sådan, så begynder det at åbne op for det. Og jeg gør det jo også selv, oversharing, altså, men jeg overdeler i situationer, ikke? Fordi man så også siger efter den her connection på en eller anden måde, og så siger, du skal lige vide alt det her om mig, og så skal jeg se, hvordan du håndterer det. I stedet for måske gøre det i små doser. Men det er jo alle de negative ting om mig selv, jeg er bange for. Det er alt det, jeg selv ikke kan lide ved mig selv. At jeg vil være sikker på, at kan han acceptere det? Ja. Jamen, der kører lidt det samme, altså... Jeg vil køre sådan lidt, at vi skal bare inden for... Det er jo svært at sætte tid på, men... Se, om hun kan klare den bagage, der er nu med, ellers er der jo ingen grund til at involvere sig med i det. Nej. Men hvis man tænker på, i bund og grund, så er det jo i de lange løb. Hvorfor skal det så være en hurtig spurt, det skal afleveres på, hvis det er i det lange løb? Ja, men det er da også rigtigt. Altså jeg gør det jo, bare fordi jeg er jo virkelig sådan her, alt det her, der er i mig, så kan du ikke det, så altså, og så skal vedkommende sidde der og tænke, wow. Og man behøver det ikke, altså. Måske heller ikke smide det hele på, men sådan overordnet, så er det lidt, man kan drøfte. Overordnet, så har jeg jo børn, ikke? Altså det er jo den første ting. Jeg har børn og så videre, X-forhold og ting og sager. Ja. Altså de her bogstaver. Der er nogle sindssyge venner, der kommer rendende klokken 9 om morgenen med iskaffe. Ja, og 25 croissanter. Ja, for at sige hej. Det var lige en god handel klokken 2 om natten, så tager vi den. Ja. Det er jo bedst god. Så med de ting, jeg egentlig elsker, det er jo en del af mig. Ja, det er jo det. Jeg tænker, det vil kræve en del af en ny, der kommer ind og kan være med i det. Fordi alt det, vi gør nu, vil jeg da ikke lægge på hylden. Det skal du heller ikke. For noget. Altså, der skal hun da følge med. Ja. Og synes, det er lige så fedt, som jeg gør. Fordi det... Jeg synes tit, man ser, det er lidt synd det der med vores aldersgruppe. Nu snakker vi om sidste gang, der vi har nogle jævnaldrende, der slet ikke er ude i... Det er ikke noget med det der, at vi har børn, og vi har været gift. Ja. Men der er så også dem, der er længere end os, vil jeg sige, hvor måske både ældre børn vi har, men også... Så kan de tage sig til tak med det et eller andet sted, så sætte sig hjem i villakvarteret, så egentlig... Så er vi her. Så skal vi ikke mere. Passer deres børn og deres arbejde, og til weekend, så kan vi måske tage ned i parken eller noget. Der er ikke... Jeg vil sgu ikke være... Jeg er sgu ikke død endnu. Og det går fandme ned med længe, det ved jeg ikke. Men, du tænker lev på steg lige nu, eller hvad? Ja, at det går ind i det der livsstejsliv. Man gør noget spontant, og stadigvæk føle sig ung eller et eller andet sted. Tag ned i byen, eller spring en bungee jump, eller et eller andet. Jeg ved ikke, det jeg er sgu ikke færdig med at leve endnu. Nej. Jeg vil ikke bare sætte mig i den store lænestol, og så bare sidde her og være tilfreds. Det du helt gerne udvikle dig. Ja. Lære noget nyt. Det vil jeg sgu. Altså den der jeg skal herfra, det skal fandme en glidende takling ind, og så sige tak, det er fandme sjovt. Men der er jo sådan lidt modsat, fordi altså, jeg kan godt lide leve på steg, jeg kan ikke være i det. Det er kvæg vores bogstaver. Men jeg har brug for, at der nogle gange er nødt til at være noget lev på steg. Det skal selvfølgelig være til daglig, at det skal være fast, og det skal være trygt, og man skal have styr på det. Men man skal også have lov til at give slip. Ja, helt sikkert. Og tage det der, de vilde ture med sammen de gamle kammerater, og tage en bus og køre til Bulgarien, eller hvad fanden man kommer i tanke om et eller andet åndssvagt. Så dør du fandme bare langsomt. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi, men det er ikke sikkert. Folk de tænker nok ikke det samme, de er jo så godt lige så tilfreds. Og det er det, italienere finder, hvis du så mødte et menneske, eller... De skal jo egentlig være lige så smadret i låg, som vi selv er på en eller anden måde. Ja, men om ikke andet i hvert fald vil så acceptere, jamen det er sådan her, det er at være sammen med Trine. Ja. Det betyder ikke, at han behøver at være på samme måde. Nej, men altså, for jeg skal også acceptere, hvordan han er, og det han er rummer. Selvfølgelig. Men omvendt så er jeg også lidt, men det her det er jo en del af mig, så det skal han så også kunne være i. Ja. Og det er det, der gør, at jeg nogle gange har svært ved det. Det er det, jeg gerne vil finde igen og tror på. Men jeg tør heller ikke. Nej. Fordi så, men du gider jo alligevel heller ikke i sidste ende. Vel, altså. Nej. Men jeg tror, at der er mange, så de kan måske godt synes, det er lidt fedt til at starte med. Ja. Men så går det hen og bliver et problem. Hvorfor? Altså det ved jeg for mig selv. Jeg har sat ned med krudt i røven, og det er ikke mange, der kan følge med i det tempo. Nej. Men det, der sker, altså... Ja, nu så lige så kigger man på partybus, skal vi købe sådan en, det kunne være sjovt. Det er bare sådan generelt. Virkelig impulsstyret, men det er måske sjov spas i starten, men hun skal også følge med på det lange løb.
Ja, men du skal også have en, der kan holde en lille smule nede. Ja, der er ingen tvivl, at man skal have en, der kan lige stramme tyger, og så sige, ja, men det slap lige af, kommer en bladfjeder. Martin, det er jo det, jeg sagde, for jeg siger tingene til dig. Du skulle ikke købe den der bus der. Altså, det, nej, for helvede, det er jeg da godt klar over. Lige der, og så en time efter, så kan jeg da godt se, det er jo bare for dumt. Men jeg har det på samme måde. Jeg har brug for en, der vil vibe og kan mærke min energi. Hvis man sådan billedligt sagde, når jeg stiller mig til at danse, så må han godt danse ved siden af mig. Ja. Men jeg gad også godt, han behøver heller ikke være så mig for en mand, der er sådan lidt mere nede eller rolig. Hvor han så kan sige, okay, nu har Trine fået for meget, eller nu er hun faktisk overstimuleret, nu skal vi hjem. Mm. Så vi kan mærke den der, og det kan man jo først, når man lærer den at kende efter lang tid. Ja, kan læse hinanden nok til at sige, ja, for satan. Nu, ikke for at skal sige, du må ikke være her mere, men mere den der, jeg er selv svært ved at sige fra nogle gange. Mm. Og så får jeg forvildet mig ud i situationer, for jeg jager den der dopamin der, så jeg fuck det, vi gør det, ja, videre. Ja, det er dopamin. For jeg prøver bare sådan, nej, jeg skal faktisk hjem nu. Ja. Og det er også ind i det her med min ensomhed, for jeg vil heller ikke gå glip af noget. Nej, så jeg er ikke klar til at gå hjem og være ensom lige nu. Det er noget af det værste, det er, hvis folk lige sidder og fortæller en eller anden fed historie, så det var sådan en time efter, jeg gik hjem, eller hvad? Ja. For helvede, det er bare træls. Ja, præcis. Men du havde brug for at gå hjem, fordi du var træt? Ja. Eller det var for meget? Jeg ved, at de unge siger, det ikke FOMO, Fear of Missing Out. Jo. Ja. Ja, my God, jo. Kæft, man er bare unge med de unge, var. Ja. Sådan har jeg ikke så meget mere. Jeg har mere brug for en, der... Jeg har ikke så meget en FOMO-følelse mere egentlig. Jeg kan godt klare at gå glip af ting. Det er okay. Jeg håber, at alle andre har nydt det. Men jeg tror, at jeg vil gerne have en mand, som både kan mærke min vibe og mine skøre ting, samtidig med, at han er sådan, at kan godt mærke, okay, nu er det nu, vi skal, nu er det nu, hun har det svært, eller nu er det sgu for meget for hende. Og så håndtere det på en god måde, ikke? Ja. Den er jo svær at finde den der, for det skal jo et eller andet sted være noget... Man ligner hinanden rigtig meget på energiniveau, det man gerne vil, men så er der stadigvæk et eller andet modsætning. Ja. Der kan bremse, når vi så kører... Vi trækker lige ud helt til højre, eller til venstre, det er så bare det. Så skal det en god blanding. Ja. Ligesom du også skal kunne stoppe hende så, hvis hun også er helt overgivet, ikke? Ja. Eller ikke eller har brug for den der... Altså, jeg vil gerne have en partner, hvor jeg er sammen med ham, så giver han mig ro. Mm. Det skal være en helt naturlig ro. Det er altså ikke, jeg er ingen prinsesse, der skal reddes. Jeg skal have en mand, jeg bare kan komme hjem til, som... Det er mit safe space. Ja, det her vi kan lade op til. Det her vi lavet op, sammen. Til de næste kampe. Ja. Fordi de kommer uanset hvad. Det er sådan livet, det er bygget. Og ham lader, du lige kan hoppe hjem og plug ind. Det er nogle waffle-klipper. Ja. Ja. Men det er fandme svært. Men hvad tænker du så, altså, ser du dig selv være selvdestruktiv? Vil du rigtig gerne have en partner? Og ødelægger du det for dig selv? Eller? Jamen det vil jeg jo sådan set gerne. Men af en mærkelig grund, så tror jeg ikke, at jeg tillader mig selv det helt. Nej. Der er stadigvæk nogle ting, jeg ikke er færdig med. Og jeg vil ikke gå ind i noget. Det er igen det der med at få ryddet op. Og få helt de sår, der nu er, inden du går ind i noget. Præcis. Men igen, det skal vi gøre alting alene, Martin. Jeg tror altså også, man godt kan i altså... Jamen det kan sagtens være noget af det, skal du måske have en med til. Ja. At hun skal hjælpe dig med. Ja. Eller støtte dig i. Altså, ja, støtte dig i, men også vise, at det er ikke sådan, det er. De der traumer, man nu har, eller erfaringer og ting, man er bange for. Der er måske en person, der er nødt til at gå ind og vise, at det er ikke sådan, det nødvendigvis skal være. Eller vise og lytte og rumme på en eller anden måde. Ja. Og så bare være til stede i det sammen med dig. Ja. Og acceptere det. At det er sådan her, du er og føler det nu. Ja. Der er en stor del af det at acceptere. Ja. At det er sådan der. Specielt også med min fortid, det jeg har nu. Det kan da godt... det kommer bag på folk, og der er mange, der sådan, de bremser lige op. Hvad tænker du? Hvis jeg siger, at jeg er med i NA. Ja. Wow, hvad fanden er det for noget? Ja. Det kræver noget forståelse, folk er. Ja, det gør det. Det kan jeg høre. Ja, det har vi snakket om også før. Der er nogle mennesker, der simpelthen ikke kan forstå, hvorfor det skal tage så meget af din tid. Ja. Det bliver det nødt til. Det er derfor, man har lavet det. Ja, det er for ellers så... Fordi det virker. Altså, ellers så overlever jeg ikke. Det er så nemt. Altså, det tager meget tid, fordi det er det, der skal til, for at vi kan være i. Ja, lige præcis. Men det er bare, det argumenterer lidt mit synspunkt, det er, at du kan ikke gøre det alene. Nej, det kan man ikke. Altså, det er... Sammen er vi sgu bare stærkere. Ja. Det er så bare to, eller det er helt flot. Ja. Kan fandme ikke. Kan ikke klare hele verden alene. Nej, kan ikke klare hele verden alene.
Det skal du heller ikke. Nej, det skal man ikke. Selvom man er stor og macho eller en eller anden ting. Ja, men stadigvæk. Ja, det kan man bare ikke. Så det der stereotyp, når man lige skal lægge fra sig, det kan ikke lade sig gøre. Det kan jeg fandme ikke. Og det gør du rigtig meget. Ja, det er da rigtig slemt til. Ja. Så gør jeg det fandme bare selv. Det kan jeg da også. Men hvad er det der... Ja, du kan selv, det er ikke det, men hvad er det, der er svært for dig? I forhold til at så lægge det ansvar et andet sted. Så stole på, at det er okay. Det kan godt ligge den derovre, den skal nok blive taget sig af. Jamen det er mange ting. For det første er det nemmere bare at gøre tingene selv, for så ved man, det bliver gjort. Men at skulle lægge noget ansvar fra sig, lægge til en anden, eller lægge over til en anden, det er fandme svært. Ja. Og så er det det med opdragelse og opvækst, og hvad man har lært. Altså, den gode gamle manér med, altså, drengen de hyler fandme ikke, at de kan klare det hele. Testtrit og retning. Har du lyst til at græde? Det kan da godt tit, eller ikke tit, det lyder som om, det kan da godt falde mig ind. Med et eller andet, hvis man sidder alene eller kører i bilen og hører en eller anden bestemt sang eller sådan, men det er sat med sjældent tillader mig selv det. Så du kan ikke sådan give slip på det? Nej. Altså for en år siden, der var sat ikke, der var ikke ret mange mennesker i hele verden, der nogensinde set mig. Jeg blev bedre til det. Det er også forløst, det er vanvittigt forløsende. Ja. For helvede, det er lækker bagefter, men der kommer det der jo barndomstraume et eller andet op med, at rigtig drenge, de græder fandme ikke, og ja. Men mennesker græder, Martin. Jamen det gør de, og rigtig mænd har ikke følelser, og følelser det er for bøsser. Det er jo fandme det, man har fået banket ind i hovedet hele barndommen, ikke? Men mennesker har følelser. Går de da så? Menneske, det er det, der gør os til mennesker. Du er også, altså du er et menneske. Ja. Ikke? Det er da det, der adskiller os fra dyr. Det skulle da vi, Jeg vil da indrømme, nu siger du så, du er lidt mere misundelig på, at jeg føler så meget. Jeg gad nogle gange godt kunne lukke lidt mere af. Ja, lukke lidt mere af, og så slukke det, og så ikke være så... Ja, også fordi jeg ved, det koster mig så meget ind, og altså, nogle gange kan jeg være træt af mig selv, så hvorfor jeg bliver ved med at hænge i det på en eller anden måde. Hvorfor føler jeg så meget omkring noget? Hvorfor kan jeg ikke bare blive ligeglad? Fordi min logiske sans er ikke, kan ikke argumentere for, du skal holde op med at føle det her nu, det giver ikke mening. Det bliver ikke til noget. Det bliver ikke anderledes. Han har ikke lært det videre. Ikke? Altså, det forstår min hjerne bare ikke. Nej, og det er romantikken oven i mig. Nej. En eller anden dag, så har han lært det. Og så, du ved, den der klichéagtige ting. Jamen, det er mig, han ændrer sig for. Gud er det røv. Altså, nej, han bliver ved med at være et røvhul. Han er stadig et røvhul, ja. Jamen, altså, følelser og hjerne, det hænger fandme sjældent sammen. Det hænger ikke sammen, og det er lidt misundeligt på, fordi jeg tager jo alt det her med over i en relation, som et eller andet sted godt kan håbe på kunne blive noget, ikke? Ja. Og kæft, hvor er jeg bange. Jeg er pisse bange, Martin. Jeg ved godt, jeg har sagt 2 gange, men jeg er virkelig, den sidder så meget i mig. Fordi jeg godt kan føle, den er anderledes, den her følelse, den var de andre gange. Men jeg ved jo, så går jeg sådan lidt, ja, det er fint, du kommer til at ødelægge det alligevel. Altså, bare vent, så... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg er bange for det. Jeg gider bare ikke. Nej, du gider ikke. Nej, jeg gider ikke. Nej, så skal du heller ikke. Investere i det på en eller anden måde. Eller jeg vil jo gerne, men så er jeg underbevidst, eller følelsesmæssigt sådan, så er man bare ikke helt klar til, jeg gider simpelthen ikke kampen engang til. Nej. Jeg orker det. Men hvad er det kampen, du ikke gider? Altså slutningen, du tænker på lige nu? Ja, det går jo altid sådan. Det ender jo altid med, at det lykkes jo ikke. Det der guld og grønne skove, hvor man lover hinanden alt muligt pis, det holder jo fandme aldrig en skid. Men så er mit spørgsmål så, men er det ikke det værd? Jamen det er jo så det, at man vil jo give alt for at få den der følelse igen af den første tid. Men man er jo bange for, at det ender som det gør, fordi det gør så ondt, som det gør. Men derfor vil jeg stadig gøre det. Ja. Fordi hvad nu, hvis det bliver godt? Du er nødt til at gøre det. Hvad nu, hvis det bliver godt? Ja, du er sgu da nødt til at springe ud i det for at få et resultat, altså. No pain, no gain. Ja. Men det skal man nok også forklare til. Jeg ved ikke, det er sådan en mærkelig følelse. Jeg vil jo gerne. Jeg ville da gerne finde en, bare kunne være lykkelig med for tid og evighed. Der er ikke noget, man heller vil. Gider man at tage chancen igen? Er det prisen værd? Det synes jeg. Ja. Ja.
Det er der heller ingen tvivl om, det er. Selvom alle de der ængstlige ting sidder i, og overtænkning, og det hele kører bare. Jeg er spændt på det. Jeg er spændt på, hvad nu alt det gode, eller også når det bliver skidt, alle de her ting. Jeg er spændt på den rejse, man så skal på, og jeg er nysgerrig på det her menneske. Ja. Velvidende, at det måske bliver det ikke til noget, for det siger mine erfaringer og sådan noget, jeg gør. Men jeg vil gerne, men jeg er stadig ikke nysgerrig. Ja. Nok til at så sige, det her det gider jeg godt åbne op for. Men jeg kan også sagtens sige det til andre mennesker. Jeg tror, der en dag jeg har sagt det til dig en enkelt gang eller to. Men at hvis der er noget, der føles godt, ja. Hvorfor så ikke gøre det, og så nyde det? Ja. Så kan det være, at det er bare en sommerting. Det kan også være, at det er det bare virkelig lykkes med. Ja. Men hvis det er bare en sommerting, så nyd det for helvede. Hvis det er godt nu. Så modsiger du også dig selv. Det ved jeg da godt. Det er igen med moral, etik og handlinger. Det er fandme, det hænger kraftigt ikke sammen. Jeg kan sagtens sige til alle andre. Ja. Hvis det føles rart lige nu, så gør det. For fanden, så vær taknemmelig for det. Det føles rigtig rart. Bliv i det, nyd det for helvede. Og så skal vi nok samle det op igen. Ja, lige præcis. Det har vi også aftalt. Ja, jeg skal sgu nok samle det op til. Men det er sådan noget, jeg skulle til at holde op med at tænke, at det ender galt. Mm. Og så det der med at være selvdestruktiv, ikke? Ja. At jeg skal prøve at slippe det der lidt mere. Generelt menneskelige forsvar, altså. Ja. Stå brændt eller en gang, så går der ikke op i brændeovnen anden gang. Altså. Ja, jeg gør sådan noget. Ja, vi skal lige have en der er stadig varm. 48 minutter. Ja, vi er done nu. Hej. Nej. Så ja. Du har lige... det er jo dejligt, Martin, at du lige har brug for det. Jeg tænker, at... jeg er altid glad for at snakke med dig. Jeg synes, det er sjovt. I lige måde, det er skide sjovt. Ja. Det er skide sjovt. Og jeg tror, vi får ret meget ud af det. Det tror jeg ikke eller, ja, det gør vi, det er slet ingen tvivl om. Men ikke kun nu. Også op til at gå og spekulere i, hvad er det egentlig, der driller, og hvorfor, hvad skal vi snakke om nu, og høre på hinanden, og gå og tænke på det og snakke sådan. Ja. Så har man ligesom... Det er så fedt, jeg synes, det er fedt lækkert det her med, så har vi ligesom dato, vi går hen for at afslutte det, der går og driller nu. Så snakker det om det. Så er det sgu en ny ting, vi lige tager sig af. Noget struktur på en eller anden måde på den måde, i følelsesregisteret. Ja, som 14 dage, så er jeg spændt på, hvordan ting ja, så hvordan ser det så ud? Ja. Men det er også det, jeg tror, vi skal sige i den her, hvordan det logistisk set fungerer, at det kommer til at, vi ses i 14. dag, optager noget, for det redigeret, så bliver det lagt ud cirka hver 14. dag. Ja, cirka. Jeg tror, det hvis man har lyst til at lytte med, vil der mærke, at jeg vil prøve at bestræbe os på det hver 14. dag, så kan det sgu da godt være, at det lige pludselig bliver over en eller anden FaceTime, fordi så jeg er udlandet eller noget mærkeligt, eller hvad fanden der lige sker. Noget med nogle børn, eller et eller andet, der kan komme alt muligt. Ja, det kan ske mange ting, ja. Men prøv at holde på hver 14. dag. Så får det ikke gå for længe, at den ikke dør. Trine har dagens citat i dag. Har jeg dagens citat i dag? Ja, det skal du have i dag. Du siger den højt, du siger den bedre. Siger den bedre? Jamen, kan vores samtale, så giver det god mening. Men du siger den bedre. Okay. Jeg forstår det. Okay. Så, dagens citat handler om, at du ikke skal lade din egen sorg. Du skal hele din egen sorg. Ja. Så det ikke bløder ud over den så kommer du til at bløde på nogen, der ikke har såret. Såret dig, ja. Men det så hedder den såret eller skåret? Såret. Ja, der er såret dig. Ja. Såret dig, ja. Men pointen er jo sådan set, at du skal stå inden for dit eget, tage ansvar for dine egne ting, og ikke bebrejde et menneske, et andet menneske. Så kommer de til at betale prisen. Præcis. For ham, der var der før. Ja. Eller hende, der var der før. Den, der var der før. Og det er sådan noget, jeg skal arbejde rigtig meget med. Ja. Det skal jeg også. Så gør vi det, Martin. Okay. Dagens citat, Trine. Dagens citat i dag. Ja. Jeg synes, den passer meget godt til, hvad vi har snakket om. Så det her med, at du skal hele din egen sorg. Ja. Helt de sorg, du har, så kommer du til at bløde på nogen, der ikke såret dig. Ja. Og så kommer han, hun, dem, det, til at betale prisen for noget, en anden har gjort. Ja. Det er vigtigt. Tak, Trine. Selv tak, Martin. Fedt, mand. Fedt. Hov. Har der været nogen, der har skrevet ind, at noget med noget tema, navn eller nej, det var det første afsnit, der blev lagt ud nu. Der siger vi det. Det er rigtigt. Så kan vi først have det med i tredje. Og så kommer det med i tredje. Kan det mene? Så til hver anden gang, så spørger vi så om emner. Så spørger vi. Altså, nu behøver vi ikke gøre det den her gang, fordi det lægger vi jo først op om 14 dage, det her. Så kan du godt spørge om det nu, så kommer... Nej, folk skal nok kommentere. Ja, det skal nok skrive den pis. Skriv røvhuller! Nej, helvede. Det skal ikke med. Nej. Jeg har kottet. Det ved jeg ikke. Vi slukker.